Det er ligesom nye. Og det, han har klippet det helt af. Ja, han sagde, at det blev lidt sorte der. Nå. Er de gode nok, Jonas, tror jeg? Ja. Må jeg lige mærke? Riser neglen i hvert fald. Vi ses derovre. Ja. Den ligger nede bag min den plads. Ej, hvor varmt der. Ej, hvor er jeg glad for. Er dine gået hvad? Ja. Har du ikke mærket det ikke? Jeg har altid lige først. Prøv at se her. Det kunne slet ikke glide i går. Hænderne ned på knæene, skal. Hvad er det? Det klædte sig ud. Hvad? Er du også en lille smok? Ved du hvad det er på? Jeg tror det er trolde. Hvad siger skidronningen? Er det godt, Philippe? Kan du sige hej, mormor og morfar? Hej, morfar. Er du klar? Er du klar? Gå ud på den der. Philippe kører! Vil I have en lille skub? Vil I se farmor er derovre? Hvad er det? Du spiser da ikke mit kød. Det er en kødstang. Skål. Tyk, ikke? Op til store bidder af det der kød. Er der en løve? Er der en elefant? Hej. Vi skal lige have et spisested. Oh!